du. Hold nu kæft, jeg rømte den sgu da ikke. Jeg ved det ikke. Fucking snot, mand. Hvor er det klamt, man! Kæft, lorter, man. Fuck dig. Ja, ja. Kom væk med dig, fald, ja. Og grøn jo lidt. Nej, det er sådan, vi gør. Han reagerer på det. Hvad er han nu? Du skal selv gøre noget. Hvad? Du skal selv komme til en side. Hvor er det vigtigt, hvad? De var muldet pik! Fucking lort! Hold kæft, det er ringe. To lortespil. Det er det eneste, du kan. Hvis det er det ønskede, udligne. Og det er hver gang. Den samme hver gang. Nej, jeg ved ikke, hvad det er. Men jeg sagde den. Kom nu, mand. Jeg tror, jeg får en Skål en ting tilbage, mand. Wow! Kom nu. Nej. Nej! Hvorfor spiller du ikke modsat? Nej, det kan sgu ikke være lige nok. Nej, jeg skal se. Så er jeg klar på det her. Så vi mister. Eller hvor er det? Ja, undskyld. Svin. Ja, hvad så? Du er med i spillet. Snart Kom. Hvad fanden laver du? Nej. Presset til det max. Ups, man. Så langt inde. Jeg ved ikke, hvordan fodbold skal lide. Jeg kan ikke finde ud af, jeg Nej. Ja, det får jeg ikke. Ah! Nu kommer jeg med. Hvis jeg roder til dig, Ja. hvis jeg roder til dig. Jamen, jeg kan bare ikke. Det er sådan, man underligt. Fuld af puslespil, ikke? Nøj. Ej, Hvad fanden laver du jo? Nej, hvad sker der? Jeg spiller for det forkerte hele tiden. Hvad? Du falder som flue, Hver gang. du er. Nej, du gav mig en albu i banen. Ups. Kom nu, Rune. Kom nu. Satan, mand. Se, hvorfor får jeg ikke fristak på Simon så? Fuck dig, man. Så kommer bare nakken. Føj! Godt. Rigtig dumt. Ikke noget. Kom. Godt. Stærk spillende liv. Det er gammelt. Kender du ikke godt det, når han lige kommer til at trykke der? Jo, det gør jeg. Det er pisse ting. Jeg ved også, den går videre. hold kæft. Altså, du skal få brug på. Jeg har så mange, jeg har bare helt spillet i det her kamp. Nej, kom nu. Nej, så giver jeg os. Tak. Der er frispark. Det var mig. Det ser han ikke. Ser ingen Det er mig, der har en chance. Det er fordi, jeg ikke behøver så meget at spille, for at kunne se chancen. Hold kæft, hvor er jeg meget løb. Så er jeg nødt til at bruge X. Hvorfor ikke X? Det er så godt. Nej, det er firkantet. PC. Så hvis jeg ikke kan følge med, det kan du godt. Hvad laver du? Nej! Der er ingenting der. Hold kæft, fordi Måner, han er bare reddet hele tiden derude, siger han. Det er kun, når jeg kommer til på, så gør han ikke noget. Nej. Kom nu. Kom nu! Kom nu ind! Nej, ja. Skal du ud? Nej, for helvede. Hvad sker der? LOL! Jeg har sat den så perfekt op, mand. Skal de have et mål? Ja, løb. Giggs, kontra. Start det, kontra. Kiks, hvor du kiks, den er gammel. Du kan ikke løbe. Kræfter med god, han er. Så løber vi bare meget herovre. Ja, man. Det kan så ham, der har bolden nu. Aflever nu! Det er vigtigt. Det er vigtigt. Kom nu. Ja, ikke så vildt. Nej. Nu er jeg nødt til at lave straf. Nej! Var det vigtigt? Hvorfor kan du gøre det nu? Nej! Var det vigtigt? Hold kæft, det er klamt det der. 89 minut, Suls. 89 minutter. Hold kæft, du er en bøsse. Fuck, jeg nakker dine spillere nu. Fuck. Nå, det der! Yes, han skider.
Ja, ellers har jeg mistet den der. Vi er stadig med det. Hvis du er klar som en lorteaflevering, din svans. Hey. Jamen, jeg har lige der sammen. Se, 6-7. Heldigvis er der returopgør. Og så kan jeg godt lide, at du lige nakker lige Esther. Nej, der er ikke noget. Det er så godt. Giv mig nogle mål. Men. Ja, så har vi en Jesper Jensen i finalen, hva'? Kom igen. Jeg gav ham det sidste mål. Ja, Det sidste mål var ikke fortjent. Det kan vilje. Kom nu. Fucking bøsser. Nej, kom nu. Det må ikke gå til spillet. Ja! Hvor er det klamt! hvad står der? 2-1 til mig. Er det finalen?